Det her er mit indlæg, som jeg har skrevet til Politikens Kritikerskole. Det hedder at fremdrive danskeren. Hvor meget kan rebet strammes, før vi siger stop? Danskerne føler, at der er noget galt. De kan ikke lide, at vi bliver målt og styret mere. De kan ikke lide den såkaldte konkurrencestat, hvor vi skal konkurrere om at være robuste og produktive for at tjene væksten i banale og overfladiske økonomiske nøgletal. Vi ser symptomerne. Fremdrift i uddannelsessystemet, dagpengeforringelser og kontanthjælpsloft. Lærere lockoutes, så regeringen og kommunernes landsforening kunne tvinge dem til at give flere timers undervisning. Denne tendens, som de fleste kan mærke, er resultatet af en bevidst politik, som er dominerende i både rød og blå blok. Den er blevet kaldt nødvendighedens politik, hvilket lyder meget arrogant og fatalistisk, men faktisk er det ret beskrivende. Politikken er nødvendig, fordi fundamentale regler i EU-systemet gør det til selvdestruktivt at tillade, at arbejderen har det for godt. Sådan lyder teorien i hvert fald. Hvis tyske arbejdere vil løbe hurtigere end de danske, eller hvis de er billigere i drift, så flytter slagteriet til Tyskland. På grund af EU's grundlov kan sælgeren frit fortsætte med at sælge pølserne i Danmark, uanset hvor fabrikken den ligger hen. Det var derfor, at Thorning-regeringen arbejdede for at øge arbejdsudbuddet. En politik, som danskerne troede, betød det modsatte af, hvad den gjorde for Helle og hendes venner. Det handlede om at få flere folk til at komme ud at søge arbejde, men ikke som danskerne troede, at skabe flere jobs. I forvejen var der jo, fordi der var arbejdsløshed, ikke nok jobs at få for dem, der søgte. Så hvorfor ville Thorning og den konsensus, hun repræsenterer, have, at der skulle være flere, der søgte? Fordi der så ville være flere ombudet, der kunne underbyde hinanden, og så prisen på den danske arbejder kunne falde. Udbud og efterspørgsel. Politikken virker efter sit formål, og de danske lønninger stiger langsommere end vores naboers. Lønnen er bare et tal, men gemt bag overfladen ligger en virkelighed, hvor bossen kan kræve mere af den ansatte, som nu bare må være robust. De danske politikere har af en eller anden grund haft mere succes med at presse sine borgere i knæ, end vores naboers politikere. Måske er det, fordi en dansk arbejder, ikke ligesom i Tyskland, kunne betegnes som værende fattig, selvom han eller hun havde et arbejde. Man må bare spørge, hvor længe inden den rå virkelighed af globaliseringens spilleregler får gennemtvunget, at vi også i Danmark kan få tyske tilstande? Eller et andet spørgsmål. Hvor længe inden almindelige dansker siger hertil og ikke længere?